Jeg kunne vælge at starte med at synge en lille julesang for jer, eller også kan I selv få lov at tage den hjemme omkring træet. Ja, det er faktisk bare det, jeg gør. Jeg tror, jeg vil vælge at bruge min tid her på lige at sige glædelig jul og godt nytår til alle jer derude, der bruger 2 minutter på at se den her video. 2012 har været et hårdt år. Det har været et år, hvor at dansk økonomi har været ekstremt presset, primært fordi, at verdensøkonomien jo er, som den er, meget, meget dårlig lige for tiden. Alligevel synes jeg, det lykkedes regeringen her i Danmark at holde hånden under beskæftigelsen, sikre, at økonomien ikke er gået helt ned. Det er klart, at når vi når 2013, så håber jeg meget, at danskerne finder pengepunkten frem, fordi forskellen på Danmark og mange andre lande i Europa, det er, at vi har faktisk en ret stor opsparing. Så hvis vi begynder at tro på fremtiden igen, så kan vi skabe den vækst og de arbejdspladser, der gør, at folk igen kan få noget at stå op til om morgenen. Der er ingen tvivl om, at når der er en krise, så rammer det dem, der i forvejen har det sværest her i samfundet. Og derfor er vi som socialdemokrater meget, meget optaget af at løse det. Det er klart, havde vi haft 90 mandater, jamen så havde vi haft en politik, som var endnu mere beskæftigelsesorienteret og med en endnu større sikkerhedsnet. Men sådan er det. Vi er i en mindretalsregering, og vi prøver så godt vi kan at få nogle brede forlig igennem. Det er så også lykkedes på rigtig mange områder, og jeg vil sige modsat den tidligere regering i 00'erne, hvor alt jo var klappet af med VKO, så har vi nu en regering, der faktisk går efter de brede forlig. Det er jeg glad for. Jeg synes, vi er tilbage i en situation, hvor at dansk politik igen er kendetegnet ved, at det er brede forlig hen over midten. Og det er jeg en meget, meget stærk tilhænger af. Jeg håber, vi kan fortsætte den vej. Jeg synes, vi har haft gode eksempler både på energiområdet, skatteområdet, medieområdet, en ny asylaftale, og ikke mindst en ny aftale om praktikpladser, hvor at de unge mennesker nu kan få mulighed for at færdiggøre den uddannelse, som de er startet på. Kigger vi lidt ud over Danmarks grænser, jamen så har Danmark jo haft EU-formandskabet i første halvdel af 2012. Det gjorde vi rigtig godt. Vi havde et rigtig rugbrødsformandskab, hvor vi fik nogle ting igennem. Men der er ingen tvivl om, at EU er i krise. EU har det rigtig, rigtig, rigtig svært. Danmark er et af de få lande i EU, der lige nu fører en aktiv beskæftigelsespolitik, med en aktiv, ekspansiv økonomisk politik, hvor man prøver at gå ind og skabe nogle flere arbejdspladser. Sydeuropa især er meget, meget dårligt stillet. Det er et stort problem, og jeg tror desværre, at den udvikling vil fortsætte her i de kommende år, og det vil også påvirke Danmark. Kigger vi over til USA, jamen, så må jeg glæde mig over, at Obama han genvandt præsidentvalget. Heldigvis havde han en kandidat, som ikke gjorde det helt store væsen af sig. Det skal vi være glade for, fordi Danmark og Europa er bedst tjent med, at vi har en demokratisk præsident siddende i Det Hvide Hus. 2013 bliver også et hårdt år. Det er der ingen tvivl om. Og i min lille hilsen her til sidst vil jeg anmode om, at vi alle sammen tager lidt ekstra hånd om hinanden. At vi siger her i 2013, lad nu fællesskabet være det, der er vores samlingspunkt. Lad os kigge lidt efter hinanden. Lad os lige ansætte en ekstra, hvis det er, at vi har mulighed for det. Lad os sikre os, at der ikke er nogen, som kommer til at gå rundt og have det alt for svært i en krisetid. Med de ord vil jeg gerne have lov at sige glædelig jul og rigtig godt nytår til alle sammen. Vi ses friske og udvildet i 2013. Nu vil jeg pakke mine sager, forlade mit kontor på Christiansborg og køre hjem til Fredericia og nyde jul.